den der har jeg da set før. Ja, jeg tror, den laver milkshake. Hvordan tænder man den? Anna-Sine, du vil da ikke trykke på flere knapper, vel? Kun på en knap, der skaffer os lækker milkshake. Som den store røde her. Okay, hvor er min milkshake? Mini, kan du se en chokomilkshake her nogen steder? Mini? Hun er væk. Ja, lige her. Jeg kan høre noget, men hvor kommer det fra? Aner det ikke. Og hvorfor er den her stol så bulet? Fordi du sidder på mig. Hallo? Mini! Du er Mini! Mini-størrelse! Du sabbede mig med professorens skrumpimulator. Skrumpimulator? Ikke milkshakulator? Ej, altså, jeg vil have en milkshake. Anna-Sine, professoren bad os om at være forsigtig hernede. Og se mig nu lige. Det er jeg ked af. Jeg kunne ikke lade være. Men Mini er virkelig bedårende. Bedårende eller ej? Du må sappe hende tilbage. Okay. Øjeblik, Mini. Okay. Flot. Nu er jeg verdens mindste pipfugl. For rappe da. Hold ud, piger. Jeg fikser det her. Anna-Sine, vent. Du skal lige holde øje med kolben. Den er snart helt fuld. Og så skal vi trykke på knappen for professoren. Bare rolig, Mini. Det her tager kun 2 sekunder. Og så er jeg selv igen. For pytte. Hvad har du gjort? Alt er okay. Jeg skal bare have fundet en pincet, så jeg kan betjene den hemstre gems. Der må være en hernede. For rap, der er en redelighed. Jeg skrumpede skrumperen, og nu er den kaput. Hvad? Så nu bliver vi aldrig os selv igen? Vent. Der er flere opfindelser i den kasse. Måske kan en af dem gøre det. De har alle sammen knapper. Jeg går bare i gang med at trykke. Anna-Sine, nej! Hvad? Nej, Anna-Sine. Ikke mere knaptrykkeri. Hvordan skal jeg få jer gjort normale igen? Jeg er et kæmpe fjols. Jeg lover aldrig at røre en rød knap igen. Aldrig, siger jeg jer. Ja, eksperimentet. Se! For rap da. Kolben er fuld. Jeg sagde, jeg ikke ville trykke på flere røde knapper. Hvad gør jeg nu? Bevar roen og træk vejret dybt, Anna-Sine. Professoren sagde, at vi skulle trykke på den røde knap. Men du behøver ikke gøre det. Lad mig. Altså, jeg er for lille til det. Ja, lad mig hjælpe dig. Nej, det kan jeg ikke. Jeg lovede det. Ikke flere knapper. Det er okay. Altså, da du trykkede på de andre knapper, fulgte du jo ikke professorens instrukser. Instrukserne om at trykke på den røde knap, når det der snask nåede toppen. Ja, ikke følge instrukser. Slemt. Følge instrukser. Godt. Hvad skal jeg gøre? Du skal følge instrukserne, ligesom med småkagerne. Småkagerne? Ja. Jeg fulgte instrukserne, og jeg fik smuk her. Jeg kan gøre det her. Kom så, Anna-Sine. For den. Hey, der skete ingenting. Jo, det gjorde der. Se, kolben holdt op med at boble. Godt gået, Anna-Sine. For rap da. Jeg vil gerne high-five jer, men så klasker jeg jer nok bare. Abonner for flere videoer og se med på Disney Junior for dine yndlingsserier.